har klør på ryggen. Så længe det ikke klør et andet sted. Ja. Ja, det gør ikke noget, det er så langt væk. Det gør ikke noget. Remove the track. Jeg ved godt, hvor den er han. Åh, der var jeg lige ved at løbe ud over. Det var sjovt, at jeg kunne have faldskærm nede, og så var jeg ude med fald. Try them all! Har jeg bollet med en med? Nå, nej. Nu skal jeg lige efter min vavse. Ja, det sagde den skrøjt skår over og bollet videre. Hey. Head over there. Go there. Go check that out. Hi, just kidding. Wait there. There. Skal jeg skyde de der fjolser igen der? Yeah. Over there. Get into position. Take a look. Get him. Hvad fanden er det for en hund? Der er nogle gange fjenderen. Nogle fjender, de har deres egen hund med. Det er hver, han har en hund. Ja, der fik du den. Hvad din idiot? Jeg har set sådan en mod til Xbox på 4, hvor man kan, hvor at den der hund der, du har dem der, bliver erstattet med sådan en lille dreng, i stedet for at man får sig med i lov. Okay. Det er sådan lidt underligt. Hvor fanden bliver alle de fjolser egentlig af? Jeg har nogle gange oplevet sådan, at hvis man er død et sted, som man kommer tilbage til, så er det ikke altid, at der sker de samme ting, at de samme fjender kommer igen. Nu er de væk. Jeg ved ikke lige hvorfor. De er for dumme. Det var en grim hund, den der. Og en rød banner. Der er en rød dør der, du kunne gå ind ad, hvis det var det. Jeg ved ikke, hvad der er derinde. Det er jo lige det. Det er jo lige det. Der er nogen, der går rundt derinde, kan jeg høre. Det lyder som, at der er nogen, der
står og tager stimpacks. Jeg hører det der lyd der. Psychos! Der er noget command, der står og tager sofa. Hold op. Han kan ned ad trappen. Ja, han bliver skudt med et laser, kan være. Ja. Wow! Jeg tager under den her. Øj, nej. Jo, psst. Du har sådan en af de der miner, så vil du ligge sig inde på trappen. Ja, vi sender lige hunden der. Okay. What the hell was that? Oh, yeah? Kom du bare ned! Nu kommer den. BANG! Okay, det var godt, det der. Gjorde det ondt, dreng? Fuck, det var godt. Nej. Det synes jeg, du. Åh, fuck. Oh.